Hej, og velkommen til en ny kælderkøbing-video. I dag skal vi kigge lidt på ombygning af lokomotiver, og specielt hvordan man overfører nye lyde til ens mærkelige lokomotiver. Her har vi et schweizisk AE36. Det var oprindeligt et gammelt Delta-lokomotiv. Det er bygget om, og vi kan jo lige prøve at se, hvordan det virker med de nye lyddekoder. Der er der i hvert fald lyd på. Og de lyde, vi hører her, det er faktisk de lyde, der hører til sådan et lokomotiv. Og det er det, jeg vil i den her video vise, hvordan man finder de rigtige lyde og overfører til ens lokomotiv. Kan jeg lige prøve at køre lidt med det. Det er et meget gammelt lokomotiv, 20-25 år gammel, kan jeg gætte på. Oprindeligt med Delta-dekoder, en af de første med Delta-dekoder. Nu kan jeg se, det virker jo fint. Der er nogle ikoner, der lige skal tilpasses, men det er finjustering, det kommer senere. Yes, lad os se, hvordan man gør det. Her har vi det lokomotiv, der er blevet bygget om med en ny lyddekoder. Vi kan se, at den nye lyddekoder sidder herinde. Det er en 21-polsdæk. Og med det sæt til ombygningen, der får man jo også en dekoderplade. Og faktisk også højtaleren, så den er lige til at montere. Udover det sæt, så er der også monteret et sæt med en ny motor, med en 5-polet motor med permanent magnet, så den kører rigtigt. Og i den her model, der er der så en rød og en hvid lampe i begge ender, så det skal selvfølgelig også forbindes korrekt. Jeg synes ikke, det er så svært at indbygge de her eftermonteringsdekoder. Der er en fin vejledning, og det gælder jo simpelthen bare om at få fundet de rigtige farveledninger. Så er det til at finde ud af. Eftermonteringssættet, det er det her. Det her, det hedder 60977. Det her, det er lavet til elektrolokomotiver. Og de får til damplokomotiv, til diesellokomotiv og til elektrolokomotiv. Men det kan jo godt være, at man vil have den rigtige elektrolokomotiv lyd i. Og det skal vi så se på i den her video, hvordan man downloader de rigtige lyde, som hører til det her lokomotiv. Det kan jo faktisk også godt være, man har haft en dekoder fra et diesellokomotiv eller et damplokomotiv, og sætte over et elektrolokomotiv eller omvendt. Det kan jo også lade sig gøre, fordi man kan overskrive de lyde, der er i det lokomotiv. Så det skal vi se nærmere på. Vi skal nu i gang med at programmere vores lokomotiv. Det står klar på programmeringsbordet, og det er tilsluttet til vores centralstation. Min, det er en centralstation 2, men jeg ved, at en centralstation 3 kan i hvert fald også godt bruges. Der er noget med, at den skal være over software version 4.2, mener jeg. Vigtigt er, som sagt, at den er forbundet til nettet. Vigtigt er også, at man har anbragt en USB-stik i centralstationen. Jeg tror, den bruger det til at mellemlagre resultatet. Men vi kan se, at vores lokomotiv står klar, og vi har startet dekodertoolet. Så prøver vi at overføre data. Vi vil nu gå ind på Mærklings hjemmeside og downloade dekodertoolet. Jeg lægger et link direkte til downloadet nede i videobeskrivelsen under videoen. Vi går ind under produkter, ind under service og ind under downloads. Og der har vi de to dekodertyper, det drejer sig om eftermonteringsdekoderne. Og vi kan gå ned til linket til dekodertoolet, det ligger her. Først skal vi lige svare på, at vi har tænkt os at overholde reglerne, det vil sige, at vi ikke misbruge Mærklings filer. Og der ligger to filer, dels dekodertoolet plus nogle brugsanvisninger på tysk og engelsk. Det bliver downloadet som en ganske almindelig zip-fil, som vi udpakker på ganske almindelig måde og installerer.
Mens vi er inde på Mærklinds hjemmeside, kan vi finde et lydprojekt til vores lokomotiv. Vi søger lokomotivet frem i en AI36. Der var en, der lignede der. Den er oven i købet den rigtige farve grøn. Lad os kigge på den. Vi kan se, den ligner faktisk vores gamle lokomotiv. Og der har vi faktisk et lyd- og dekoderprojekt. Det klikker vi på. Igen vil vi overholde Mærklinds regler. Og vi klikker nu på denne knap. Således at projektet bliver downloadet på vores computer. Så starter vi dekodertoolen, der er oprettet en ikon på skrivebordet, kan jeg se. Den klikker vi på, så er det startet. Nu går vi så op og åbner den fil, vi lige har hentet fra Mærklinds hjemmeside med vores AI36. Den ligger der. Den åbner vi. Så er den læst ind. Her der kan vi se, at den har faktisk fundet ud af, at vi har en centralstation liggende. Og lokomotivet vil den gerne vide, hvad det er for net. Det står på sporet forbundet til centralstationen. Så vi kan se, at det er den her SBB36. Så viser nogen købe ikonen. Det er vist ikke en helt korrekt ikon. Men den her centralstation bruger jeg ikke normalt til at styre banen med. Nu kan vi se, at dekoderen eller projektet er indlæst. Vi har nogle faneblade, dels med nogle generelle data om, hvad dekoderen skal hedde. Det er meget fint. Adressen kan vi ændre, hvis vi har lyst til det. Så er der nogle motorparametre. Det er jo en fempolet motor. Den hedder C90. Det er jo meget mnemoteknisk. Og de andre parametre kan vi gå ind og skrue på, hvis vi har lyst til det. Så er der lyden. Der er volumen, sætter vi en lille smule ned. Der er de forskellige funktionstaster. Der kan vi faktisk lægge nye funktionstaster ind. Og vi kan lægge nye lyde ind, hvis vi har lyst til det. Eksperimentere med det. Det gør vi ikke i dag, men det kan det være, at jeg gør det en dag. Man kan hente nye lyde. Men det ser ud som om, det er meget fint. Nu klikker vi så på den lille pil nedad. Og der spørger, om vi virkelig har tænkt os at sende lyden ned på den her lokomotiv. Det har vi. Og det er både dekoderdata og lyddata, vi sender ned. Her står der så, at man skal huske at sætte en USB-stik i dekoderen. Hvis ikke man har det, så skal man sætte det i og genstarte den. Nu går den så i gang med at bygge projektet og overføre til i første omgang CS3'eren, eller CS2'eren, eller CS3'eren. Formentlig vil jeg tro til USB-stikken og derefter videre til lokomotivet. Det her det er en proces, der tager lang tid. Det tager omkring 20 minutter, en halv time på min. Så der er basis for at gå ud og tage en kop kaffe nu. Vi kan følge det på vores CS2. Hvad der sker. Så er der gået en halv time, og vi er ved at være færdige. Så får vi en meddelelse om, at den er færdig. Den har lavet nogle temporære filer, og vi skal lige kvittere for, at de nu bliver slettet. Det må den gerne. Vi kan jo bare lave dem igen. Sådan der. Så er den, skulle den være programmeret. Så er lokomotivet programmeret færdig, og vi kan lige prøve de forskellige funktioner. Der er lyd på. Og horn på. Og det kan gøre. Det er simpelthen klar til at blive testet nede på kælderkøkkenet nu.
Så er det ved at være afgang. Lokomotivet skal nu indmåles og justeres, og så indgår det i driften i Kælderkøbing. Tak for denne her gang. Husk at abonnere på kanalen. Der mangler kun nogle ganske få abonnenter, så er vi oppe på 1000. Hej hej.